Kenny, de spiller en flot kamp endnu en gang, og ender i straffespark. Hvad var det, der blev udslagsgivende den her gang, at det ikke skulle gå jeres vej? Jamen, tak skal du have. Vi synes også egentlig også selv, vi spiller en rigtig fin kamp. Vi vidste jo på forhånd, at Benfica var et rigtig godt hold, og det synes jeg også, de beviser i dag. Men jeg er rigtig stolt af drengene over, at vi kommer tilbage efter at være kommet bagud 1-0. Og så ved man bare i en straffe, at det kan gå begge veje. Og jeg synes jo, at Oliver på de sidste 2 straffespark af deres, har han jo hånden på dem begge to, ikke? Altså, så det kan bare gå til begge sider. I løbet af kampen, der ser det jo også ud som om, at i hvert fald i anden halvleg, at det er jer, der dominerer sådan et billede, og Benfica, de står lidt længere tilbage på banen og satser på de her kontra. Er det skarpheden, der manglede i anden halvleg, eller hvordan ser du på det? Nej, det synes jeg nok ikke. Jeg synes, der er faser i første halvleg, hvor det ikke er super godt, og hvor jeg synes, at Benfica får lov at komme til store chancer, fordi der må vi jo også være ærlige at sige, at det har de. Men der synes jeg jo igen, at vi har en rigtig god fase midt i første halvleg, og så synes jeg, at Benfica trækker sig lidt i anden halvleg, og det vil vi selvfølgelig forsøge at udnytte. Jeg tror, de havde håbet lidt på, at de kunne afgøre det på en omstilling. Men føler du, at de havde fortjent at kunne afgøre det allerede i ordinær tid? Ej, jeg må sige, jeg synes jo, det er en kamp, hvor det også kan gå Benficas vej i den ordinære spilletid. Så det er sådan en kamp, hvor det er heldet, der også lidt kan afgøre, hvilken side det tipper til. Og nu kommer I jo forholdsvis langt i den her turnering endnu en gang. Hvad er det, der I kan tage med sådan den her gang i forhold til næste år eventuelt, hvor I også kan havne i turneringen igen? Og nu vil vi jo rigtig gerne have været længere. Men de kampe, vi har haft imod Anderlecht, kampene mod Malaga og så kampen i dag mod Benfica, der er ingen tvivl om, at hvis drengene putter den ned i rygsækken, den erfaring, de får af at spille de kampe, det vil helt sikkert gavne deres udvikling. Tak skal du have.